Folk spørger mig, hvor godt jeg kender min mand. Men hvad gør os til den, vi er? Jeg hedder Jesper Mogensen, jeg er hjerneforsker, og jeg er professor ved Københavns Universitet. Hvordan vil du have det, hvis folk ligesom sagde til dig, at du var syg? Hvordan påvirker det dig, at hun siger det? Det kommer da rase. Det kommer da selvfølgelig rase, det er da klart. Jeg tror først og fremmest, hvis vi ser på filmens evne til at skubbe til publikum, at lige så vel som den, der oplever noget drastisk. He has a tumor in his brain. I'm sorry. Ligesådan kan filmen forhåbentlig hjælpe publikum til at få en oplevelse af tvivl omkring, hvem er man egentlig? Kan jeg stole på det, jeg husker? Kan jeg stole på det, jeg oplever? Hvordan oplever jeg andre mennesker? Du er efter mig hele tiden. Du er efter mig hele tiden. Før Frederik blev syg, der var han jo slet ikke på den måde der. Måske var Frederik ikke den perfekte mand, du husker, han var. Vi oplever ikke bare et sæt objektive realiteter. Vi fortolker. Vi går rundt med en hjerne, der er struktureret gennem alle de ting, vi oplever hele tiden. Så det er svært at sige, hvornår at han bare udviklede sit gamle jeg. Han var også impulsiv før svulsten. Eller hvornår han decideret var blevet en anden person. Så jeg tror, at filmen kan være en provokation til at blive gjort lidt anderledes. Der er ingen, der går ud fra den film, ligesom de kom ind. Det kan jeg i hvert fald garantere for rent hjernemæssigt. Niklas!